je babes smeesu eslin? Dis mae adag elsan i gwgan ti gan cam. O, sgwyd. Ie, Elsa. O, tuxi dweud. Ie, dwi'n dweud sŵr sŵrig, Elsa. Fad i gael. O, hyd. Felly, ffordd. Ie, ti'n gwneud am i gael ted yn pwy'n rhaid y stad yn iso dyma, ila dyma. Elsa, tro mae fi. Fydd o ffordd, jeg tror, felly, jeg tror faktisk, at det er det, at det laveste, og så måske de her to er lige høje. Ja, det der er den laveste. Kan vi så starte med den? Ja. Okay. Lad os se. Der var æblesmæt, så var der, hvad er den? Den blå. Der er vandmelon, blue raspberry og grøn æble. Min mor har forsøgt at lave pizza og blue cherry. Ved du det, Frederik? Blue raspberry. Ja. Det må lade smage. Det smager blomkål, blommer, blåbær, en næse, nogen smule. Det er det i hvert fald ikke. Okay. Hvad vil det en af de her tre synes, vi kan begynde med at smage? Kan vi da tage den rette følelse? Grøn, blå, lysrød? Blå. Okay, vi starter med blå. Hold op, der er meget så okay, mamma. Og da. De lukker rigtig mærkeligt. Er der kun en? Okay. Og man er der fire lysrøl, to grønne og to blå. Skal vi der en blå, Frederik? Vi skal der en blå vand. Tænker du det? Hvor er der blå? Jo, du fik min blå. Nej, det er ikke blå. Nå, det er blå. Ja. Så kunne det være grøn. Kan vi der ikke? Der ender vi. Jeg henter lige en sas. Tag lige for det, min mand, Frederik. Ja, kan du godt se, hvor meget der er på den her? Også inden i? Ja. Den her sas, der lige det her, og den er ikke brugt til noget. Det bliver en hård omgang, ikke også? Den her sas, den er ikke brugt til noget af den. Okay, godt. Okay, kom lige med den. Hvorfor? Okay, holder du den? Ja. Rører du den lige med dine fingre? Nej. Okay. De ved godt, hvad jeg mener. Okay, jeg vil gerne lige føde noget, før den smager. Jeg er glad for, at du fik den del, hvor der er mest sur på. Det er faktisk, jeg er også glad for. Okay, jeg er klar. 3, 2, 1. Jeg tror faktisk, det er blå. Sodavand smager blå, sort og slotdej smager. Ja, det er surt, men ikke så surt. Det smager også meget godt. Okay. Jeg tænker, så tager vi lysrød, og det var landonesmag, husker jeg. Ja, det er rigtigt. Og det gode er, der er flere lysrøde. Jeg tænker, i stedet så deler vi en halv. For så det tager heller ikke for lang tid. Perfekt. Ja, her kan man godt se forskel. Jeg håber også, I kunne se, at du var blå lige før. Okay. Ja, det er lige præcis på midten. Og først for sig. Jeg er heldig, at jeg får mest soda igen. Ja, jeg tror, det bliver større sødt end dig. Det er ordentligt perfekt. Nej, ikke helt. Nej, eller brun sort. Tæt på, det er perfekt. Ja, ja. Det er 1 mini centimeter. Og hvad? 3, 2, 1 nu. Den her smag har smag før. Det er vandmelon. Nå, det er derfor, jeg kan ikke. Der smager fuldstændig som lige der knæser sodavand. Man kan køre over i kælderen. Kom der over og køre den, det er plan. Okay, synes jeg altså, at man må lige få 500 dash om i aftale. Jeg går lige hen og tæsser. Hvad vil du, Frederik? Oh.
det var sæt. Ude, der var mere blandt Frederik. Jeg mindre Frederik har taget en sår. Ja. Vi hentede den jo lige. Han var bare nær op. Vi trækker den næste op, og det var grøn æbe. Jeg ved godt, der er forskel på rød og grøn æbe. Jeg kan kun lide rød æbe. Den grønne den er meget mere sød, men den grønne er meget mere sur. Den røde den er meget mere sød. Jeg kan gerne lide den. Okay, og der er blå og lysrød, der er fået sammen. Prøv at se. Må jeg se? Jeg kan se. Ja, det er det. Okay. Okay, hvad er så? Det er... Okay, der er mig. Ja, det er den anden. Farsen, det der, det er ingenting i forhold til dem her, vi snart skal prøve. Ja. Frederik siger i hvert fald, sådan, jeg tror, man ser en ret i det her, det er de sure sponsor. Ja, altså, det her, det er... Det sureste slik, man kan få i Danmark i hvert fald. At, hvad siger jeg? Det står der i hvert fald. Jeg rammer vist ikke lige så præcis igen. Det lysråd, det må der have mener det. Hej Frederik, jeg får det sure stødt igen. Er det, er det okay med dig? Ja! Men! Du! Okay. 3, 2, 1 nu. Og jeg forventer faktisk, at det er en af det sureste. Og det er jo også. Gud, så sæt dig med. Så kan vi virkelig se, at du går ind med nattøj. Jeg kan ikke lide frem til hende. Hvad siger min lillebror, når han disser slæ? Hvad siger min lillebror, når han disser slæ? Hvad sagde han? Fordi du har corona. Nej. And they are big chunky, he said. Okay. Hvis I kan se på engelsk, så ved I, hvad det betyder. Okay. Hvad så ud for en klar nummer 2? Godt. Frederik, jeg ved, der er taget en helt tilfældig. Nej, vi skal vælge, hvad for en smag vi vil have. Okay, Frederik, jeg tager tilfældig. Var det en lime, du vil gerne have? Jo, jeg vil gerne en lime. Hælde dem ud. Du kan bare lige hælde dem ud. Nej, okay. Okay. Mor, hvad for en er lime? Det ved jeg ikke. Det er kiwi. Det er æble. Mm-hmm. Det er frugt. Frugt. Det er lime. Oh, okay. Hvad for en skal du have? Jeg har lidt tilfældigt. Skal vi se, hvad det er? Hvad fint her? Melon. Altså, jeg håber, hvorfor jeg der er taget vaner. Jeg håber, at jeg fik noget meget sure. Ja, det her, det er surt i 20 sekunder, og så smager det bare godt. Og us. Og det her skulle være verdens sureste slik. De er giftige. Det ligner sådan en frøvinkel, som bare... Hvordan lutter de? Og lime er også surt. Så jeg ved, jeg tror, det her bliver... De lutter af noget. Okay, Frederik, sæt dig ned, så smager I den på nu. 3, 2, 1, bøllebop. Nu. Er der også vand? Jeg vil have vand med så hvad vi kunne have fået ellers. Men det smager egentlig meget godt. Altså, når man er kommet over surheden. Hey, der var lime, kiwi, melon, æble og pære. Okay. Men så vi nævner lige se pære. Nå, eller er hun så rigtig så, der er kirsebær? Må du hente? Jeg er en hest. Vi har faktisk lige nogle hestehaste derovre. Vi har endnu en. Tror jeg vist. Og det er også en
chili, chili derovne også meget farlig. Prøv at se, hvor det var. Jeg tror lige til den der skelet derovre, det er bølle. Er det sådan med, vi har kun to hatte. Er det sådan med det? Men det smager meget godt. Vi har ikke tre eller fire, har vi vel? Okay. Jeg husker i hvert fald sådan noget, der er kirsebær, den der, og blåbær. Nå, kan du lige læse højt? Okay. Der er greb, solbær, blåbær, og så noget kirsebærsmag. Og husk at sige greb brudt. Vi sutter lige den her færdig år. Jeg bliver det lidt også bliver sur igen. Den er mere til mig. Kan I bare smage den anden nu? Prøv at se, du bliver optaget, Tilly. Prøv at se, du kender dig. Tilly, du bliver lægget på YouTube. Og der kommer mig igen. Og du siger, det minder om lavkagevideoen. Er han ved at tage sådan en? Altså, han lyder som om, han er ved at tage sådan en. Det minder mig om lavkagevideoen. Det bliver helt sur igen. Hvor han laver en lavkage med masser af forskellige lager. Den burde I faktisk se. Ja. Den er rigtig god. Jeg kan lige suge den her færdig, imens vi tager den næste. Frederik og Ville, det er to, prøv at tage den til fælde nu. Og vores kommentarer, så er vi gang i runden. Godt mor, hvem er det nu, min kuffe? Kan du huske det? Nej. Det var kræfrost, så var det solbær, kirsebær, og så kan I huske blåbær. Jeg vil have blåbær. Mere end den? Okay. Det var godt nok lidt smag. Der var flere af den grønne. Var der et? Kan ikke lide, om jeg kan ikke med en hånd. Men det her, det er en meget lækker salat. Au. Lad mig lægge den. Jeg prøver lige. Ja, okay. Jeg tror, du fletter ind med egne. Hvis I giver mig, så ligger jeg lige kæmpe. Må du kende ikke. Jeg tænkte på at minde, så du kunne trumpe pause. Okay, Frederik, der sagde, at han gerne have blåblære. Altså, fordi jeg grinede, det var en mor. Der var hun åbnet, så fløj de nede på gulvet. Okay. Min og næste bær, prøv at se. Det er kirsebær. Prøv at se, Nina og næste med. Det er blåbær. Åh, giv mig. Nå, nej, prøv at, det var ikke gøy. Ja, du gør det lige bare. Jeg finder en anden. Det er klart, ikke? Ja. Og tyg den ind i manden nu, hvor det ser færdigt. Jeg kan godt have ved, at vi får sødt og så sent. Jeg vidste 5, 6, 7 klokken lige nu. Hvad er det, mor? Hvor er der? Er der en bestemt, du skal have, Patrick? Nej, jeg prøver at tage vandet igen. Blande dem lige før jeg tager. Jeg har min brug for en tår vand. Jeg synes næsten, de er ens alle sammen. Jeg er næsten klar min egen udfordring. Jeg vil prøve at se, at jeg kunne klare hele udfordringen med én glas vand. Og det går helt ondt i toppen med min mund. Ved du hvad, Frederik, prøv bare den her. Det er vist den. Hvad står der her? Hvad står der her? Blackberry. Men det er nok den. Men det hedder blueberry. Jamen, det er nemlig det. Men der er ikke nogen, der hedder blueberry her. Okay. Så der er vist ikke alle varianter i bøtten. Ja. Vælg lige med smagen. Hvor har du lige blandet? Ja. Der er næsten kun én slags. Jeg fik det. Nu vil jeg have ude i kælden. Hvad er det her? Du fik kirsebær. Jeg kan ikke få dem med mine blækker ude. Det er faktisk, jeg kunne låne mine, men det var faktisk lidt som farven, som jeg havde forventet. Jeg havde prøvet en lille. Jeg havde fået en lille eller sådan noget. Åh! Oh! Nå, var den lyserøde, det var det mærke. Min er lyserøde. Den er ikke engang blevet skidt. Forhold til, hvor klisser er. Jeg tror du, der er en dyr eller undervand på den? Nej. Okay. Skal jeg hjælpe dig, Frederik? Hey, Frederik. Patrick. Hej.
Åh, det går vildt under op i toppen af min mund. Det er fordi, de er så sure. De sliger. Ikke hvor meget. Jeg kan godt mærke, at de kilder lidt i toppen af min mund. Men det sliger ikke. Og jeg synes, jeg krasser. Bare så på, at du klæder dig selv i bolsen over. Prøv bare lige at lade mig. Hvad er det, lave det? Jeg kan også nemme over dem. Så. Okay, vælg. Det ser godt en giv. Hey, er der lidt forskel på vores farver? Det ligner mere lilla. Okay, prøv at se. Det er sådan, det ser ud. Har du nogen kløn brunt? Det er nok tige, jeg synes, det er noget, der som tige krutter. Okay, hvad var der? Ja, ja, din er mere rød. Er den ikke? Jo. Jeg mener mere pink. Ja. Okay, men på nu og mod Aarhus, jeg siger bølle. Okay. Min bølle er jo ikke her. Det lugter faktisk lidt kirsebær. Det lugter uhyggeligt. Eller må lidt hindbær og kirsebær. Ingen hindbær, kirsebær eller det. Okay. 3, 2, 1. Bølle, chili, nu.